Historien om Ebbe Skammelsen. Dette er Skammel. Han bor i Thy, og han er meget rig og meget glad. Han har 5 sønner, men den her handler kun om 2. Den hedder om Ebbe og Peder. Ebbe, han har job hos kongen, hvor han bliver rig, fordi han tjener kassen. Ølus, vil du gifte dig med mig, fordi min bror Ebbe er død? Så blev de gift. Mens havde Ebbe en mareridt, og han fortalte sin følgesven om den. Jeg syntes, at min stenstol stod i alt lyselen luge. Der brændte inde Peder, min bror, og så min skønne jomfru. Peder, din bror, holder brudlop med din fester mø. Ebbe blev meget rød, og han skyndede sig hjem. Der fandt han sine 2 søstre. Og de sagde: Peder, din bror, er blevet gift med din forlovede Adelus. Forældrene prøvede at berolige ham. Men Ebbe, han havde andre tanker. Resten af historien kan du selv læse. Det bliver til et ordentligt slagsmål. Fortsættes.